Det er mange år siden, men hans motto gælder stadigvæk, at rejse er at leve, og vel sagtens antager jeg, at løbe er at leve. Så vi ønsker hele feltet lykke på rejsen mod målet i maraton, og det gør vi med nok en sang. Det bliver en popsang denne gang. Vi vil gerne synge en popsang, som